Hej YouTube, så er vi tilbage igen denne gang med noget 10 ting om os selv. Benjamin han er her ikke lige nu, men han kommer lige om lidt. Men denne her er til anledning til vores 10 subscribers. Det er virkelig fedt. Det er nok ikke så meget, men vi er virkelig glade for det og taknemmelige. Så I må gerne blive ved med at trykke på den subscriber-knap der. Og så, så kommer Benjamin. Ja, han er ikke bare charmerende. Vil du ikke starte? Jo, jeg kan godt starte. Den første ting, det er, at mit hele fulde navn er Anders Arntzen Jensen. Ja, virkelig fed. Den anden ting er, at jeg er 12 år. Tredje ting, jeg går på Grønmarkskolen i noget, der hedder 6. M. M, det står for Mars. Lidt røvsygt, men yeah. Jeg fisker meget. Det var vist nummer 4 ting. Jeg spiller fodbold. Min fritid selvfølgelig. På 5. Min mor hedder Malene. 6. Min far hedder Flemming. 7. Jeg har en tvillingebror. Det var Frederik, som skød med sin hardball. Jeg har stadig en masse flotte mærker, så hvis I ikke har set den, så må I meget gerne tjekke den ud. Fuck det. Så ja, hvad var det? Vi var nødt til 8, 8. tror jeg. Helt til spejpøls. Jeg har faktisk korttidshukommelse. Ja, og så hedder min bedste ven Benjamin. Ja, din tur. Okay. Som sagt, jeg hedder Benjamin. Ja. Jeg er 11 år og bliver 12 år her. Dreng. Bliver 12 år her til oktober. Og jeg kan rigtig godt lide at rejse og spille fodbold. Er det i en, eller var det 2 forskellige? Det er bare sådan en fritid, så det er bare en. Nå, okay. Min storebror, som er 19, også bliver 20 til oktober, hedder Danny. Og min mor hedder Lene. Min far hedder Marius. Og så har jeg så en lille sød hund, der hedder Lady. Og jeg kan også rigtig godt lide at være ude og fiske sammen med Anders nogle gange. Og så elsker jeg sodavand. Sidste kalder. Og ja, min bedste ven hedder Anders. Ja, og så 10 ting om selv. Det går på ryggen, det der. Nå, du har skudt det rigtigt. Sorry. Ja, hvis I ikke har set den video, så må I meget gerne tjekke den ud. Men husk at like og subscribe, så ses vi i vores næste video. Hej hej.